morgen der går vi i gang med at rive huset ned. Men Anders og jeg, vi blev simpelthen så utålmodige, fordi der stod jo sådan nogle kæmpe store hække her rundt om. Og så kan man ikke komme til at rive ned, fordi så kan der ikke stå stillads og alt muligt. Og vi fik en pris på at tage de der hække ned. Alt for dyrt. Så tænkte vi gør det selv. Og som I kan se, så er vi faktisk kommet ret langt. Vi har fået alt det her op. Og hele vejen rundt herom. Især også de der kæmpe store taxehække. Hækkene for helvede, som vi kalder dem, som plejer at stå herom. Og nu mangler vi kun en. Og det er ikke en taks, men den er stadig genstridig. Og I er simpelthen nødt til lige at se, hvordan vi river den ned. Anders og Bruce sidder klar over i bilen derovre. Og det er måske det, man kalder dumt og farligt, tror jeg. Men Anne, hvis du lige kommer herover, så på at filme med den der vej, så du bare køre, skat. Ej, det kommer ikke første gang, den her. Jo, den gør. Lidt mere, Anders. Min mor, hun har altid sagt, at man skal huske at klippe hæk inden Sankt Hans. Og det når vi, som I kan se. Ej, skal jeg glæde mig til at kigge på det bål på torsdag, og så bare tænke, nu bliver det hele brændt af. Yes! Så er den sidste oppe. Perfekt. Bare sluk den. Perfekt.